God formiddag, velkommen til Farmsimulator 22 igen. Som I kan se, så er der blevet snevejr her i den amerikanske map Elm Creek. Og i den her video, der tænker jeg, at vi skal ud her og pløje noget sne, eller rydde noget sne i hvert fald, med de her to sæt her. Jeg har bare købt to sæt, fordi jeg gør det lidt federe. Jeg købte sådan en valg med et 87-60'er her, med bredder eller saltspreder på. Og så har vi den her sneplov. Det er den eneste sneplov, der er i spillet her til konsol. I hvert fald, jeg spiller som sagt på PlayStation 5. Den hedder Samash sneplov. Og der er tre forskellige varianter. Jeg har to af dem her. Den tredje, det er sådan en mikrosneplov, kan man sige. Men jeg har Mads Flørsen 8S med her. Den store af dem, eller den største i hvert fald. 8S 305. Og så har jeg, som sagt, den her ældre valmet med mega fed med de sorte fælge, synes jeg, altså i den røde farve, i stedet for den blå, som jeg tror er standard. Det var det i hvert fald dengang, jeg tog den anden, den franske map, der var den blå derinde i. Men jeg tænker egentlig, at vi skal ud og prøve at rydde lidt sne rundt omkring, og så se, hvordan det foregår her i spillet. Jeg tænker, at jeg vil prøve at købe... Jeg skal lige se... Nej, ved hvad, jeg tror egentlig bare, jeg går i gang. Lad os se, om vi ikke kan få ryddet lidt rundt omkring. Lad os fyre op i den gamle valmet her. Nu skal lige ændre der, således. Af en eller anden årsag, så kan man ikke rydde sne herude på vejene. Så hvis man gør sådan her for eksempel, så rydder man ikke noget. Det ser ud som om, at det er blevet ryddet. Men man kan godt tage herude, og så egentlig tage det her. Den her sneplov, den er faktisk heller ikke så god, mener jeg ikke. Så det kan godt være, at jeg skulle prøve at tage den anden. Og så tage Massey Ferguson. Det tror jeg lige, jeg gør. Sådan der. Den er lidt bedre. Den anden, det var sådan en, der knækkede på midten. Og sådan lidt mere stiv i det. Den her, den er lidt mere blød, kan man sige. Så den burde være bedre. Lad os lige prøve at gøre det. Sådan der. Jeg synes i hvert fald selv, den her, den er lidt bedre. Lad os prøve at se. Drej den over. Den er drejet helt ud. Sådan der. Det griner nok sådan her. Den kan egentlig bare tage det her sådan fuld, altså fuld han, det kan den sagtens. Den der er ikke nogen begrænsninger åbenbart. Der er ikke sådan en hastighedsbegrænsning eller et eller andet. Den tager det bare fuld skrue. Okay. Der var et eller andet, den ikke var helt tilfreds med der. Sådan der. Så bliver der så banket noget sne af. Og det er ikke så godt nu. Nu kommer der lidt for meget. Men jeg kan lige den her måde, som sneen det ruller på. Altså på ploven der. Sådan der. Lad os lige prøve at se, om vi kan... Åh, den kører bare med hele bunden der. Det er jo perfekt. Men lad os prøve at tage den op der. Og se om vi kan sprede noget salt. Jeg tror faktisk, man skal være på sin egen jord for egentlig at sprede det. Det er i hvert fald min opfattelse. Nu skal jeg lige prøve at se, jeg har et stykke jord herovre ved siden af. Så jeg tænker, at vi lige kører herovre. Sådan der, og så prøver vi at tænde op for den her. Er den stadig nede? Det er den. Sådan der. Så kan I se, det virker faktisk kun på ens eget jord. Eller ens egen mark, så det ville være perfekt, hvis man skulle hjem og så ud og investere hjemme i gårdspladsen, for eksempel hjemme på sin farm. Så kunne man bruge den her bredtel saltspreder, som sagt. Sådan der. Og den kan sprede op til 10 meter faktisk, så det er sådan
så er den ret okay, kan man sige. Men man skal åbenbart ikke ud og sprede sne ud på ud på vejen og så videre. Det ser ud som om, at det er blevet gjort, kan man sige. Så det er egentlig meget simpelt. Jeg tænker egentlig, jeg prøver lige at købe noget sjovt. Bare lige for at lave lidt spas her. Det er egentlig også bare for at prøve det af med med det her med det her sne her. Lad os bare lige prøve at tage den her. Så køber lige en gator. Det bliver fedt, hvis du har en ATV eller sådan noget eller her, men vi må nøjes med gatoren. Fordi man kan faktisk godt få lidt sjov ud af det her sne her. lad os lige prøve at fyre ud på marken igen. Den døjer jeg måske lidt med at stå fast her. Jeg kan godt se bare, den fyrer bare rundt. Meget kontrol over den i hvert fald. Sådan. Men i hvert fald, det kunne være federe, hvis man havde en eller anden form for ATV eller sådan noget, noget der kunne køre lidt hurtigere end de her 53 i timen, som bare kunne smække noget power på, kan man sige. Okay. Jeg ved faktisk ikke, om der kommer is på herude. Ser ikke sådan ud. Det ser ikke sådan ud. Men det kunne være fedt, hvis for eksempel det så alligevel det ser sådan ud. Men der er ikke is på. Wow, hvad skete der så? Det har de ikke fikset, så når man går under vandet, så ser det ud som om der ikke er noget vand, så det er lidt mærkeligt. Det har de så ikke fikset. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke, om hvis man tager, lad os lige prøve at tage. Nu har jeg sådan rimelig mange penge her, lad os lige prøve at tage en Mack truck. Lad os lige prøve at tage den her. Så lad os lige prøve at kører herude, hvor jeg holder med gatoren. Lad os lige se. Bare lige for sjov. Hvad den gør, hvordan den reagerer herude på sneen. Om den faktisk godt kan trække op her. Det var sjovt nok at se, om de har lavet det sådan, at den ikke kan det. Det har de. Nej. Okay, den kommer op. Man kan også se, der er noget hjulslip på den. Så det jeg synes de har opgraderet at spille en del her med sådan nogle ting. Det er fedt. Det er mega fedt, synes jeg. Og den her truck her, den er også rimelig fed. Lad os se på at gøre sådan her. Nå, det var bare en hurtig video, jeg tænkte her til formiddag med lidt sne, så jeg tænker egentlig, det er det for den. Så, men i hvert fald tak fordi I så med. Jeg synes det er sjovt nok lige at lege lidt rundt i sneen her i hvert fald. Okay, det var så ikke meningen. Men yes, tak fordi I så med i hvert fald. Vi ses i den næste video. Der skal nok komme lidt flere videoer her hen over weekenden, som sagt. Det skal der nok, så det kan I i hvert fald glæde jer til. Hej!